The Earth. Across the globe, people think of Denmark as a pioneer in green energy, probably because every second windmill in the world is produced in Denmark. Most of the energy from them is used during the day, but the wind keeps blowing through the night too. We can harvest this energy to power electric cars and pioneer the next step in green transport. The Ellet. Denmark's last attempt at a public electric vehicle was called the Ellet. It was a great achievement at many levels, but people were just not ready to sacrifice the benefits that came with their smoky petrol cars. We've learned from this, and the message is clear. Driving electric, it simply has to be a great experience. In 2009, the Kolding School of Design, in cooperation with different companies and municipalities, are ready to take on the task of making that a reality. We've got a 3-year plan. First, the people. Finding out who they are, what they want and what they need. Then observing their driving habits. And this is going to spark fabulous new ideas. Next, we look at everything to do with the car, taking what we know about the users and generating concepts around how products, infrastructure and services can be made ready for electric vehicles. Finally, we'll take these new concepts to the relevant companies and plant seeds for large-scale deployment. Even bigger and even better. That's it. Get the idea? It's easy, right? Thankfully, we're not alone in our quest. We're working with Årstiderne, APC by Schneider Electric, Dong Energy, Falck, Fredericia Kommune, Have PR and Communication, Jemis, Peugeot, Statoil, Think, Trekant-områdets Innovationsforum Trin, Velfag, Middelfart Sparkasse, Cleantech Motors. And you. Good luck. Drive carefully. Ja, men jeg skal ikke svare på, hvad jeg synes, der lyder bedst. Jo, det må være den med fuglene. Det var jo meget dejligt. Jeg synes, det skulle lyde ligesom boblerne i starten. Det kunne det med. Altså, det må jo være træerne. Det er den, der lyder mest som en rigtig bil. Den der med fuglene, det var faktisk bedst. Jeg helst vil tanke til det, hvor jeg vil helst være det. Jeg tror sgu også, at jeg ser en tank på en strand. Det kunne være meget hyggeligt. Det er jo nok selvfølgelig her, ikke? Vil du holde det nok? Ja. Ja, det skal være på en tankstation nu. Den der Uno-X. Oplevelsen, jeg husker nok bedst, er faktisk en trafikulykke, hvor jeg blev påkørt af en motorcykelbilist i min bil. I min lille økonomiske bil. Det har jeg faktisk ikke. Det har været gode oplevelser det hele. Det er jo en ko, der går ud på engen og hygger sig. Og laver den med, så jeg kan få min havøl. Den forurener af helvede til. Den er jo med til at nedbryde solen af, der går. De elbiler, jeg har set, jeg har ikke set nogen som varebil. Så tænk på alt det materiale, vi skal køre rundt med. Og der må jo også være noget med nettet skal udbygges, så man kan få strøm rundt omkring, ikke? Der er jo også noget med, at de skal jo altså kunne køre lidt længere. Det kan gå, hvis man kun skal køre korte afstand. Hvis det er jo inde i midtbyen, så kunne man jo ja, men så jeg skulle nok blive, det er ikke sådan diskuteret, lidt af mig og miljøbevidst også. Ja, nu siger jeg godt, at ryger og helvede til det. Men udover det, jeg kan godt gå ind for en renere teknologi hele tiden.
Det skal jo ikke være sådan, så at batterierne de er ubrugelige efter 2 år, og de koster 40.000. Altså, så er vi jo også tilbage nu. Altså, hele den der stil, det skal jo være i orden på plads. Ikke? Nu er vi på min arbejdsplads, hvor de har kørt en elledning ud til mig. Indgangen til kontoret er jo dernede, men de har så givet mig en stikdåse, som er vandtæt, så jeg kan sætte min el og det stikker her. Ja, og det er et almindeligt elstik. Ganske almindeligt. Det må du lige spørge om, at de kunne foranstalte det her. Ja, og det vil de jo smadre gerne. Ja. Det er jo ikke så meget strøm, man tager.